Hej folk, jeg vil bare lige huske at nævne, at de skal huske at stemme til os på Simba-prisen. Og hvad hedder det? Det ville bare være dejligt, hvis I gjorde det, ikke? Fordi at, hvis vi kunne blive nomineret i noget af det, eller sådan bare få en invitation til at lige at komme sådan med, eller sådan noget. Det kunne da være dejligt. Nu kommer den på engelsk, så udenlandske seere kan jeg forstå det. Hello everybody, it could be very nice if you could nominate us to the Simba-pris. Especially if we win something at the end, and that would be very nice. Yes, please nominate us to Simba-prisen. Nu kommer han så lige på tysk til vores tyske seere. Hallo meine Damen und Herren, kannst ihr nominieren os zu das Simba-pris? Danke. Og så kommer lige på sådan lidt andet sprog her, ja. Please, das nominiere ich os to das uno Kespo Positivo fan gang lang bang. Nomineres til Simba-prisen.